Nå. Nu skal jeg lige lave dejen først. Er det faktisk dej, det her? Det ved jeg ikke helt, men prøv du at fortælle, hvordan man laver sådan noget der. Det gør man med noget vand og så noget mel. Okay. Så vand og mel. Det er de to. Det er det vand, og det er mel. Okay. Og er det sådan, du laver pizzadej? Ja, ja. Nå. Så lige lidt mere. Kom ind for at have noget til mig i dag. Hvad synger du? Polly for snabel. Polly. Hvad var det, du sagde, du sang? Polle for snabel. Det hedder Polle for snave. Hvor kender du det fra? Fra Simon, han har også sagt det. Nå, okay. Og jeg ved ikke, hvor han har fundet på det. Nej. Kan du synge noget mere? Jamen, Polle for Alice. Det Polle for snave. Polle for snave, den er ikke færdig. Nå. Polle for snave. Polle for snave. Men der er også en, der hedder Polle for snabel. For snabel. Ja, det er der noget, der hedder. Nå. Det synger de nogle gange i zoologisk have om. Det gør de om aftenen hele natten. Nå. Men ikke om morgenen. Nå. Kun om aftenen. Hvornår er din dej der færdig? Ja, det er den om lidt. Ja, det tror jeg også, den er. Så er vi ved at slutte med at lege melklister for i dag. Så lidt sent. Ej, ikke mere mel. Så lidt senere, så skal vi trille boller, ikke også? Så vi kan få bagt vores gulerodsboller. Ja, Ja, det ja. er faktisk rigtigt. Se, nu bliver det næsten til dig. Gør det det? Ja. Nå. Når Jettes mor siger det her, det er der rigtig dig. De siger det, at det er... Hvem siger det? siger det, Nå. at det hedder, at man, og det siger, at man kan lave pizza af det her. Nej, det er jo kun mel og vand. Ja. Det er sådan noget, vi andre vi kalder melklister, det der. På det her. Jeg tror, vi er ved at være slut for tv-køkkenet i dag. Nej, sikkert tak. Og så giver det giver. Og skal vi sige farvel og tak med tv-køkkenet i dag? Nej. Kan du ikke lige sige farvel og tak? Nej. Nå. Lidt skønt. Det kan Pas nu på. Nå, nu tror jeg, vi lukker for tv-køkkenet. Nej. Jo.